Hej. Du ser Eurogamers YouTube kanal med navnet James Hasseris, og det her er de vigtigste nyheder fra ugen der er gået, og i dag er den 3. juli 2013. Popcaps kæmpe succes Plants vs Zombies skulle have fået en efterfølger Plants vs Zombies 2 med undertitlen It's About Time, men lidt ironisk er spillet blevet udsat. Plants vs Zombies 2 It's About Time kommer til at være free to play denne gang, men også en eksklusiv til iOS. Så må vi jo se, om det på et senere tidspunkt udkommer til andre platforme. Nintendo har tabt sagen om WiiU.com. Det viser sig, at nogen havde købt domænet WiiU.com lang tid inden, at Nintendo selv lancerede konsollen, Og dermed kunne de ikke bare lige uden videre få domænet overlevet. Normalt er det sådan, at de såkaldte cybersquatters, altså folk der med vilje køber domænenavn til produkter, de ved eksisterer, de kan faktisk godt blive tvunget til at overlevere øh, rettighederne til domænet. Hvis det kan påvises, at andre har kravne til det domæne, men det kan man så ikke i det her tilfælde, måske fordi det er købt så lang tid forvejen. Det er dog underligt, fordi for eksempel Madonna kunne få lov til at få sit domæne, Madonna.com, fordi hun kunne bevise, at jamen, altså, der er så mange mennesker, der forbinder Madonna med mig, så skal jeg også have Madonna.com. Og man kan godt undre sig lidt over, hvordan man kan argumentere for, at Wii U betyder noget som helst andet end Nintendos nyeste konsol. Assassin's Creed har lanceret et nyt spil. Selvfølgelig. Men det er også lanceret et kommende brætspil, Så nu kan man altså få lov til at øh, lege Assassin med sine venner rundt om spisebordet. Spillet bliver lavet af det firma, som hedder Cryptozoic, som blev startet for at videreudvikle World of Warcrafts The Trading Card-game. Flere nyheder om Xbox One. Der kommer ikke til at være noget headset med i pakken, når man køber en Xbox One. Det er lidt overraskende, for at Xbox 360 har stor succes med at bundle headsettet med maskine. Men Microsoft vurderer åbenbart, at Kinect vil overtage rollen for det headset. Det er jo en mikrofon og et kamera, og så kan du selvfølgelig have lyden ud af din højtaler. Om det vil fungere lige så godt som et headset er svært at sige, men de har nok vurderet, at de gerne vil holde prisen nede og at inkludere et headset med, hvis simpelthen presser prisen for langt op. Så har man selvfølgelig mulighed for at købe et headset ved siden af. Desværre vil ens Xbox 360 headset ikke virke med Xbox One, og det er selvfølgelig lidt en stregregning. Vi må vente og se, om det er for mærkeligt at sidde og snakke til sin Kinect, eller at et headset der stadig er et En ting, som Kinecten i hvert fald kan, eller vil kunne komme til at gøre, er at scanne QR-koder, de her firkantede lidt pixelerede stregkoder, som kan indeholde alle mulige former for informationer. Dem kan Kinecten simpelthen scanne ind, og det vil sige, hvis man for eksempel køber et spil, hvor man normalt ville skulle indtaste en 12 eller 15 cifret kode, så kan man altså nu bruge Connecten til at bare scanne den her QR-kode. Faktisk kunne man jo forestille sig, at man kunne købe spil på den måde også. Lad os sige, at man køber et spil ved en eller anden digital tjeneste, så kan man downloade den her QR-kode, eller man kan købe en QR-kode ned i en Butik, og så kan man scanne den ind via sin Kinect. Det er rimelig smart og gør jo det altså noget nemmere at få tastet de her koder ind. Precursor Games er nærmest fuldt af uheld. Precursor Games er det firma, som der blev startet efter at Silicon Knights lukkede, og de har haft travlt med at få stablet en spirituel efterfølger til Eternal Darkness Sanity's Requiem på benene, som hedder Shadow of the Eternals, og de har også haft en Kickstarter-kampagne med samme formål, som de dog har lukket igen. Nu er det så sket det, at medstifteren af Precursor Games, Ken McCulloch, er blevet anholdt og anklaget for distribution af børnepornografi. Ouch. Han er også blevet fyret fra Precursor Games med øjeblikkelig virkning. Og man må sige, det er virkelig synd for Precursor Games og dem, der har glædet sig til et Shadow of the Eternals, hvis der rent faktisk er et spil, der er inde bagved et sted, fordi indtil videre, så ser det jo godt nok lidt skidt ud med, at det overhovedet nogensinde skulle udkommet, og der er godt nok mange sten på vejen for Precursor Games. Vi bliver ved navnene for Don Matrix, som var direktør for Microsoft Interactive Entertainment, og dermed ansvarlig for Xbox, har forladt Microsoft og er i stedet blevet direktør eller chef i Zynga. Der mangler spekulerer i, om Don Mattrick er blevet fyret for Microsoft efter den ballade, der har været om Xbox One og DRM. Men ifølge Wall Street Journal, så har der været snak med Zynga i, siden maj i år. Man kan nok heller ikke lige gå hen og blive direktør for Sinka med 14-dages varsel. Det skal også siges, at Don Matrick er gode venner med Mark Pinkes, som er ham, der startede Sinka. Vi bliver ved navnene. Den franske DJ og musiker Kevinski får sit eget spil. Kevinski fik lidt af et hit i forbindelse med filmen Drive hvor han havde et nummer med på soundtracket, og Driver er instrueret af danske Nikolas Winding Riffle. Udover det, så er Kevinski også aktuel i det kommende GTA 5 spil hvor han får sin egen radiokanal. Det glæder vi os til. Apropos Grand Theft Auto 5, så har Rockstar annonceret, at de kræver, at man installerer spillet på sin harddisk, både til Playstation 3 og Xbox 360-versionen. Der er jo ikke annonceret nogen pc version indtil videre. De kræver simpelthen, at man installerer 8 GB på din harddisk på konsollen, for at du kan få lov til at spille spillet. Spillet kommer selvfølgelig på Blu-ray til Playstation 3, men på to DVD'er til Xbox 360. De siger dog, at den ene DVD er til installationen, og den anden DVD ligesom er til at spille spillet, så der bliver altså ikke noget med, at man skal skifte frem og tilbage mellem de to DVD'er. Spændende at se, hvad Rockstar har fundet på med den krævende installation, og det er måske også et fingerpege om, hvad det er, vi kommer til at se i fremtidens konsolgeneration. Øh, til slut vil jeg lige nævne, at den Playstation 3 eksklusive titel The Last of Us Topper salgslisterne The Last of Us fik jo et flot tital her på Eurogamer.dk Mange vil sige velfortjent Og det ser også ud som om at køberne derude De er enige Det topper i hvert fald hitlisterne over hele verden Og øhm, ikke lige i Danmark Men mange andre steder ligger Nintendos Animal Crossing New Leaf På en flot anden plads Så det siger jo noget om at eksklusivspil øh, eksklusive spil Stadigvæk også kan sælge rigtig godt Det var alt for i dag Tak for den gang Vi ses